Nej, jamen skal du så til et badmintonstævn her i weekenden? Jeg skal til NM. Nej, jamen det lyder fedt. Altså, har I gode chancer, eller hvad? Så vi er faktisk anden til en mix, så tror jeg, det kan blive godt. Jamen, det lyder godt nok vildt. Men har du det okay, det ser sådan lidt... Jo, jeg har det fint nok. Hej. Nej, hej, hej Frank. Jamen, det kan være, vi skal gå ud og tage et par slag, så. Jo, det kan vi godt. Man kan næsten kun putte boldene her. Ja, ja. Ej, jeg er da blevet god, eh? Eller hvad? Det kan være, jeg ikke rigtig lever op til det. Det er fint. Du fik klart bedre. Håber på, at jeg vinder i weekenden, så. Ja. Jeg tjekker dine symptomer, og vi må desværre meddele, at du har kræft. Prøv at se alle de minder, vi har sammen. Vil jeg se, kan du huske dengang, hvor vi spiste isen i Thailand? Og også da vi startede i skole sammen. Mm. Første skoledag hernede. Hvor vi også sad ved bord sammen med de andre. Og så var vi også på dyreskue det år. Kan du ikke huske det, hvor du så sad med kaninerne? Det var der, du fandt dine kaniner. Mm. Du har haft kaniner lige siden. Og tænkte, altså, hvad skal de gøre? Hvad skal vi gøre uden dig? Og hvad er det til din mormors bryllup her? Hvor det er fint med krøller og rigtig fint tøjet. Sådan. Yeah. Easy, vi har været bedste veninder i børnehaveklassen. Sådan svært at forestille mig uden min bedste veninde. Altså, det er virkelig svært. Du har været her altid. At forestille mig en dag uden dig er umuligt. Hej Frank. Nej. Nej, Izzy kan ikke være død. Nej.